skal se ud til at vandet, fordi vi var med 10 år Roskilde. Så er det afstand til altid, for vi får det hele med. Det skal jeg fandme uploade, det her. Hvad siger du, Stefan? Skal jeg holde håndklædet? Det ser jeg bange for, jeg også falder i. Det er bare, man ikke engang kan holde telefonen, man kan godt. Ja, det er helt vildt. Eller det. Nej. Come on! Ikke træk tiden. Jeg har gået ind 45 minutter tilbage. Kanonkoncept! Hallo,